Nu skal vi kigge lidt på, hvordan man lærer sin hund bedst at løbe en slalom selvstændigt. Vi skal bruge 6 slalompinde og gerne en treat and train maskine, for vi skal arbejde rigtig meget med, at hunden har fremad fokus. Så det er meget vigtigt. Alternativt kan du bruge en clam fra Talk Enough, men der skal gerne være nogen til at fjerne den her clam, hvis hunden kommer til at gøre det forkert. Det er meget vigtigt, at man arbejder med fremad fokus, for ellers kan man risikere, at selvom hunden er gået ind i slalom, at den så på et tidspunkt går ud og mister en indgang eller en port, og dermed ødelægger slalom og får fejl. Til at starte med sætter du 2 pinde op med ca. 60 cm mellemrum. Så lader du din hund sætte sig foran disse 2 pinde, så den kan kigge igennem mellemrummet og direkte op på treat and train maskinen. Giv så din hund en fri kommando, så den lærer at løbe lige igennem de her 2 pinde og direkte op til en treat and train maskine, som så bliver aktiveret og giver en godbid, så snart at hunden løber igennem porten. Gentag dette skridt mange, mange gange, før du fortsætter til det næste. Efterhånden som din hund bliver god, så prøv selv at rykke længere og længere væk fra porten, så du går lidt til den ene side og derefter lidt til den anden side, og hunden skal så gerne lære selv at søge rigtigt ind igennem porten og ud til treat and train maskinen. Man gør det meget, meget gradvist og ryk kun meget små skridt ad gangen. Øv dette til begge sider for at være sikker på, at hunden altid kan finde ind i slalom, lige meget hvilken side af slalom, at du står på. Når hunden er blevet god til dette, sæt så 2 ekstra pinde op, som vist her på tegningen, med 60 cm imellem både hinanden og den forrige port. Gentag så den samme øvelse med at gå fra side til side, og øv at hunden skal kigge lige igennem og løbe lige igennem direkte ud til treat and train maskinen uden at kigge på dig. Læg gerne mærke til, hvor lidt jeg hjælper min egen hund her, og at han selv søger ind i porten på den rigtige måde. Sæt nu endnu en port op med samme afstand til de forrige porte som før og gentag øvelserne igen. Husk at øve begge sider.
Placer nu pindene som vist på billedet og lav samme øvelse igen. Vær sikker på, at pindene er stillet op præcis som på billedet, så indgangen også bliver rigtig, og hunden ikke lærer at gå forkert ind i slalom. Sæt nu pindene endnu mere på skrå, og igen tjek, at de står præcis som på billedet. De skal nu stilles endnu mere på skrå, og man kan nu se, at gangen imellem alle pindene begynder at blive smallere og smallere. Når man flytter pindene, så er det nemmest at flytte dem to ad gangen, som vist her på videoen, hvor jeg flytter pindene. Det sikrer så, at man har samme afstand mellem hver pind, og at portene står rigtigt. Dobbelttjek nu, at der er 60 cm mellem alle pindene, og ikke kun hver port, men også mellem hver port. Nu bliver pindene sat endnu mere på skrå, og hunden begynder at løbe igennem en smallere og smallere gang, og skal snart til at bukke i kroppen, når den løber slalom. Portene drejes endnu mere, og man kan nu se en meget mere normal slalombevægelse i hundens krop begynde. Pindene står nu næsten på lige linje, og hundens slalom bliver bedre og bedre. Pindene står nu alle på lige linje og står præcis som i en helt normal slalom, og hunden kan nu finde ud af at løbe en helt normal agility slalom. Man kan nu begynde at sætte flere porte på, så man til sidst kommer op på i alt 12 pinde, men hver gang du sætter en ny port på, åbner så gerne pindene lidt op igen, og gradvist luk dem sammen, indtil de står på lige linje igen, og hunden så kan tage en længere slalom. Husk at øve på begge sider, ligesom alle de andre gange. Når hunden er blevet god til den almindelige slalom, kan du begynde at øve at tage indgangen fra forskellige vinkler. Send derfor gerne hunden fra siden af slalomen nu, men start gerne gradvist, så du starter præcis som du plejer, og langsomt flytter dig længere og længere hen på den ene side af slalomen, og sender mere og mere fra siden, og til sidst helt ned fra den anden ende af slalomen. Øv dette på begge sider. Brug eventuelt færre pinde, mens du øver at tage indgangen fra den rigtige side. Her er lige en kort oversigt af, hvordan at pindene står gennem de forskellige trin, og hvordan de gradvist ændrer sig helt fra start til slut.